Med til historien hører også, hvis vi lige går tilbage, at før det her projekt startede, hvor apotekerne eller apotekerforeningen rent faktisk var opmærksom på, at de skulle skabe den her fælles identitet, så havde de arbejdet meget med at gøre det grønne kors til deres symbol på apoteket. Og det ser man jo mange steder i udlandet, specielt i Frankrig og Italien og så videre, at de her blinkende grønne kors i gadebilledet, som vi jo alle sammen opfatter som apoteket. Problemet her var bare, at apotekerne ikke kan vinde retten til det grønne kors, fordi det grønne kors simpelthen er en for generisk form, og som de ikke vil kunne beskytte og aldrig gøre til deres. Og man kan se i dag, at Matas rent faktisk bruger det grønne kors i deres medicinforretning. Nu er det jo ikke receptpligtig medicin, det er håndkøbsmedicin, de handler med, men alligevel har de gjort det grønne kors til deres mærke. Men det ville andre også kunne gøre, uden at Matas ville kunne komme efter dem. Og på den måde, hvis apotekerne også havde brugt det grønne kors, så ville de aldrig kunne beskytte deres varemærke. Så det er et rigtig dårligt strategi for apotekerne at bruge det grønne kors. Og derfor kunne man sige, en ting, som man i hvert fald ikke kan tage væk fra apotekerne eller anfægte, det er ordet apotek. Det er der ikke andre, der må kalde sig. Og på den måde er ordet apotek jo det kernen i hele deres brand, kan man sige. Det er navnet. Og derfor er det også oplagt at gøre navnet til mærket, i stedet for at opfinde eller tage en eller anden figurmærke. Så det er også en meget sådan strategisk beslutning, der ligger bag det valg. Derfor kan man sige, at det er jo helt afgørende for apotekerne at få skabt denne her samhørighed og få signaleret til markedet, at apotekerne støtter hinanden, og det er sådan set den samme forventning, du kan få, uanset om du går i Svaneapoteket i Lyngby eller i Løveapoteket i Odense, eller hvad det nu måtte være. Og det er det her projekt handler om, det er at få skabt denne her kædedannelse. Ikke bare en visuel kædedannelse, men også apotekerne selv, altså medarbejderne, også til at forstå og ligesom erkende, at de er en del af en større samling. Så det er det, der er hele præmissen i det. Og det er jo sindssygt spændende. Netop det her med, at uanset oprindelse, hvor i Europa, og i virkeligheden også uanset hvilken tidsalder vi er i, så er der en stil i denne her typografi, der vi ser på krukkerne. Hvis nu vi kigger på dem her, så det, der er typisk ved dem, er jo, at for det første, at det er bogstaver, der har en meget stor kontrast mellem tyk og tynd. Den er ekstrem, den kontrast. Den kan dårligt være større. Og det næste, der er interessant, det er jo, at hvis man kigger på de runde bogstaver, så er de runde i den yderformen, og så er de vertikale i inderformen. Det går igen på mange af dem, når vi kigger på dem her. Men i hvert fald, så var det jo de her krukker, typografi, der ligesom var udgangspunktet for vores, hvad skal jeg sige, idé med, hvordan man kunne skabe noget, der rakte tilbage i historien. Og der er specielt en krukke, det er denne her. Denne her, som har stået hjemme på min fars hylde, som jeg synes er spændende, fordi den har det her sort-hvide, altså den har dels det her meget, meget smukke skriftbillede. Så har den porcelænet, og så har den guldkanten. Og den kombination af det sorte og det hvide og guldet og materialevirkningen i det hele taget, synes jeg jo var, hvad skal jeg sige, sindbilledet på apoteket. I mit hoved i hvert fald. Og jeg havde hele tiden den forestilling om, hvis man kunne tage det udgangspunkt og så sætte det ind i en moderne kontekst eller en moderne tid, eller en nutid, så havde vi et godt udgangspunkt. Og så det er simpelthen vores koncept, hvis man kan kalde det. Så skete der det, at jeg støtte på en skitse. Jeg støtte på en skitse her. Den her.
som er lavet i 1928 på Bauhaus i Tyskland, og som jo har, hvad skal jeg sige, det samme udgangspunkt, det her med det meget tykt tynde og det meget runde lodrette. Og jeg synes, denne her skitse var utrolig smuk. Men man kan sige, at den var alt for sprød i dens tegning til at kunne bruges til apotekerne her. Men vi kunne i hvert fald tage udgangspunkt i denne her. Og det næste, der er interessant i denne her, er jo, at hvis I ser M og N og D og B, så mangler de serifer for oven. De er jo helt buede i sin form, i sin øvre form, og D'et for neden. Og det karaktertræk, synes jeg jo, var vildt spændende. Så det er sådan set denne her skitse, der sammen med krukken her, der har ledt os hen til at arbejde med en, hvad skal jeg sige, en moderne skrifttype, hvor vi bevarer det her lodret vandrette, den store kontrast mellem tyk og tynd. Det næste er jo, en ting er selve skiltet og logoet, som det grafiske logo ser sådan ud, og skiltet i gadebilledet ser sådan her ud. Og hvordan bygger man så en identitet? For det er jo ikke gjort alene med det. Og det, der var vores pointe her, det var jo at tage det her ordmærke fra apotek med over i en hel skrifttype, en hel skriftfamilie. Sådan så, at vi tegner den i forskellige versioner, i tyk og i tynd og en endnu tyndere, sådan så vi kan bruge den i næsten al kommunikation på tværs af platformen. Lige fra visitkortet til brevpapiret til prisskiltet, eller til websitet, eller hvad det nu måtte være. Og det interessante i det er jo, at på den måde kan apoteket skabe en identitet, en visuel identitet, som bliver genkendelig, uanset om der står apotek eller ej. Og det vil sige, hvis man ser et prisskilt, eller ser et eller andet tekst, et skilt, hvor der måske står hudpleje eller et eller andet, så ved man, det er apoteket, der taler til os. Og det er en super effektiv måde at give sig til kende på, at man ikke behøver at sætte sit logo på alting, for at folk de ved, hvem der taler til os.